Luca, er det ikke noget med, at du skal have en fodbold i hovedet i dag? Jo. Har du nogensinde fået tæsk med en fodbold? Au! Selvom det ser ægte ud, så er det nærmest en prank. Den er ret sindssygt. Luca. Nej. Du spiller jo Lorenzo i serien. Ja. Lorenzo. Klassens englebarn. Den evige duks. Er det en rigtig historie? Lorenzo er jo lidt af en bangebuks i serien. Hvad nu, hvis han bliver sygt bange eller svimer? Men Lorenzos frygt for bolde bliver kureret, da han står på mål i en straffesparkskonkurrence. Men der er et twist. Han redder dem nemlig med ansigtet. Mads har nemlig puttet magnet i bolden og jern i målmandshandskerne, så Lorenzo kan redde alle boldene. De har bare ikke lige opdaget, at Lorenzo har fået en kæmpe bøjle på hos tandlægen. Heldigvis er der intet farligt ved det, Luca eller Lorenzo oplever i virkeligheden. Vi har nemlig lagt en PK-agtig plan, som får det til at se voldsomt ud, selvom det hele bare er snyd. Vi bruger faktisk tre bolde, der ser helt ens ud. En ægte læderbold, en plastikbold og en animeret bold. Først optager vi nogle skud med den ægte læderbold. Så giver vi Lorenzo en falsk bøjle på. Den er lavet af elastik og små jernklips. Vi optager, at Lorenzo får plastikbolden i hovedet mange gange. Var det ondt at få i hovedet? Nej. Okay, overhovedet. Faktisk rigtig mange gange. Faktisk rigtig, rigtig mange. Mange gange. Og så spiser Lorenzo en blodpille med sådan noget snydeblodagtigt. Som får munden til at se helt smadret ud. Til sidst lader vi som om, at der er blevet sparket til bolden. Men der er ingen bold. En tegner laver en falsk 3D-bold. Og følg nu godt med, som bliver animeret ind, så det ligner, at Lorenzo bliver ramt. Sejt, ikke? Så vigtigt! Samlet set kommer det hele til at se cirka sådan her ud. Du vil se mere PK med Lorenzo og alle de andre, så bare klik på linket. Hvad venter du på? Men lad mig lige spise min rugbrød færdig. Det laver et montage af. Forkyllinger indsæt her. Filmer I? Ja. Wow.